Ja, op i tørvejr. Vores mindste bygning. Mest overseende. Kom frem. Hej. Hej. Goddag. Hej. Hvad? Vi har 260 elitesportsbrugere, der ligger på. Og blandt andet 20 designer, der er ligger derovre. Så det er det der historie, vi står og fortæller. Så løber man det. Så får I snakke. Ej, det er mega forkælet at sige, at jeg kan tage det. Jeg var lidt skuffet over ikke at være med i guldkampen til sidst. Ja, altså, så. Men altså. Altså, det er fint nok med det. Om man er halvanden år, så skal man også gå til. Ja, ja, præcis. Ja, så er det jeg i hvert fald. Hvad dyrker I? Jeg laver løb. Ja. Så jeg var også ved VM halvmarathon. Ja, ja. Så ja, og læser medicin, sådan er jeg sikker at mine af os. Skal du se medaljen? Det skal jeg. Nej, hvor er det godt. Ja, tillykke med det.